Programmet præsenteres af Oddset. Hvis jeg nu siger, at du er udtaget til OL, hvad siger du så? Ja, så det er jeg utrolig glad for. Jeg havde håbet lidt på den, men det er rart at få det bekræftet. Ja, det er skønt. Du har spillet 20 ungdomslandskampe, og du er udtaget til den seneste U21-samling. Havde du forventet at blive udtaget? Ja, jeg har snakket lidt med Niels omkring tingene, hvordan det så ud. Så jeg havde, de sidste par uger havde jeg håbet lidt på det, ja, men de sidste halve år har det bare været en drøm at få lov at komme med, og egentlig ikke være som sådan et mål, noget jeg havde troet var muligt. Så de sidste par uger har jeg håbet på det, ja. Jønsson, OL-landstræner, han har lige udtaget dig til OL. Hvad betyder det for dig? Nå, men det er selvfølgelig glad og stolt over. Det er en kæmpe mulighed og en stor scene, så det er selvfølgelig glad for. Sidste gang Danmark var med til OL, det var i 1992. Hvordan bliver det repræsenteret i rød-hvide farve? Nå, men det bliver sjovt og spændende. OL er lidt anderledes i fodboldsammenhæng, men som sagt stadig en kæmpe oplevelse. Vi tager derned for at levere et rigtig godt resultat mod nogle stærke modstandere, og så må vi se, hvor langt det kan være. Ej, det bliver selvfølgelig stort. Nu har vi været siddet og set OL, siden man var helt lille, og jeg kan huske, at håndboldlandsholdet for kvinder, de vandt i 4 i Athen, og sad vi i stuen og så det, så det er bare noget helt specielt med OL, så det bliver en kæmpe oplevelse for en del af det. Nu står du her på Fredensvang, og du skal over på den anden side af jorden og møde blandt andet Neymar. Hvordan bliver der spil mod sådan en som ham? Nå, men det bliver fedt. Det er jo ikke lige ham, vi løber ind i hver dag i Superligaen, så det ser jeg frem til, og så frem jeg selvfølgelig spiller, så bliver det også en kæmpe oplevelse. Ved U21 EM i 2015, der var du en bærende kraft på den defensive midtbane. Hvad er dine personlige ambitioner for den her slutrunde? Jamen, jeg vil selvfølgelig også rigtig gerne gøre en god figur her. Det vil jeg altid, når jeg spiller. Så det stræber jeg selvfølgelig også efter at kunne gøre her. Hvad bliver dine personlige ambitioner for slutrunden? Ja, jeg skal derned og være en del af holdet, og så gøre det så godt som muligt til træning. Altså, ja, jeg regner ikke med at få spilletid, men det kunne være sjovt at falde lidt af. I puljen med Irak, Sydafrika og Brasilien, hvordan ser jeg chance for at gå videre fra den pulje? Vi ser dem som ganske fine. Det er klart, at Brasilien er på hjemmebane og har et par lidt større navne, end vi nok stiller med. Så de må nok anses som værende favoritter. Og så tror jeg, at vi kommer til at slås med de to andre. Og der ser jeg da helt sikkert, at vi har store muligheder. Jønsson, han er også udtaget. Bliver det rart at have en at dele oplevelsen med? Ja, det er selvfølgelig fedt at have Jens med herfra, som jeg kender godt og kendt i mange år. Men jeg kender mange af drengene, som også er med. Så jo, det bliver fedt at komme afsted med nogle gode venner.